jeg fylder 80 år i dag, og men samtidig så er jeg sådan set den samme som da jeg legede ned på vejen med alle de andre. På en måde, og så er jeg ikke så stærk mere, ikke? Men tiden er en tilstand. Det er det, jeg nåede frem til. Med, og der kommer videnskaben, og videnskaben, så, hvor vi opfatter tiden som lineær, ikke? Det er ikke kongerækken, den er der, men så, det der, tiden er en tilstand. Den lader vi lige ringe lidt. I sin tid, så boede jeg på en øde gård, lidt længere hen ad vejen, og den hed Kammersgård. Og der var ikke strøm og vand og ingenting. Og så var jeg nabo til Preben, som boede her. Og så snakkede jeg jo lidt med folk og sagde, jamen ham skal du ikke gå ind til, fordi han er for mærkelig. Og så sagde jeg, jamen det finder jeg ud af. Og så gik jeg hen og til Preben. Han havde lejerskole på det tidspunkt. Og så var han venlig og sagde, jamen vil du ikke spise med? Og så var vi naboer, og så vi været sammen, eller kendt hinanden hele livet i alle sammenhænge. Han var ikke mærkelig for mig. Altså det, han passede jo sin lejerskole og lavede mad til alle de der børn. Og der var far på, og det skulle, jamen vil du ikke spise med? Og så kan man sige, at jeg spiste med lige siden. Jeg kunne mærke det nye i tingene, ikke? Og på den måde var det enormt spændende at sætte de første møller op. Det er pionerarbejdet, og sådan er det jo også med billeder og skulpturer. Der skal være noget nyt i det, ikke? Hvis der ikke er noget nyt, jamen så er der jo ingen grund til at gøre det. Og så, jeg blev jo også årets kunstner heroppe i Thy. Og så jeg gik rundt i landskabet og malede og tegnede, og så senere byggede Janne og Preben jo det der, der hedder Stiftet Fjord, nede i jorden med store vinduer, og der har jeg så mit Nyborg Museum nu, hvor nogle af mine store billeder hænger. Og det er jo rigtig fint. Jeg er jo en vandringsmand, jeg er lidt her og lidt der, og så er lidt i Holstebro, og så er lidt på Fyn og sådan noget. Men det er jo, jeg har mange år, det kan jeg også mærke lige nu her, ikke? Det er mange år, og det er en god ting, synes jeg, at være eller at tænke. Men i vores kultur med skolesystemet, og når vi skal se, ligesom vi ser på bænken her, når vi skal sidde stille og ordentligt, og fra til over, så skal du blive dygtig, og så skal du... Og vi starter med at skulle tænke meget, ikke? Men det der med at være i vores kultur, det er ikke så lige til, vel? Fordi, men det er måske det allervigtigste, når det kommer til stykket.